Jeg hedder Martin Seeberg, og for 9 år siden fik jeg en idé at samle et helt troldeorkester. Og det gik faktisk så godt, at vi fik blod på tanden til at spille mere, og nu har det lige pludselig stået på i 9 år, og vi er ved at udgive vores 3. CD. Det der med trolde, det er sådan en lidt pudsy ting, men det kommer meget naturligt, fordi at da jeg var lille, havde min mor nogle bøger, hun altid læste op for mig, da jeg skulle sove, med trolde i. Og da jeg så begyndte at kunne læse selv, så lånte jeg Troldepus på biblioteket, og der var 30 bøger med trolde. Så hele det der univers, det blev grundlagt allerede inden, at musikinteressen kom. Og det har været sådan en rejse igennem sådan et helt liv at finde ind til, hvad for noget musik man egentlig synes, der går ind og rører en. Og det har været sådan naturligt at finde ind i folkemusikken, fordi der er sådan mange forskellige instrumenter og stemninger i folkemusik fra mange forskellige lande. Så den rejse har fyldt nok de sidste 30 år af mit liv. Jamen, Trolska Polska er jo essensen af noget, som startede for 20 år siden, hvor jeg var til noget, der hed Bingsjöstämman i Sverige. En bakke midt ude i en skov, hvor der stod 1000 spillemænd og spillede violinmusik derude, og efter at have gået i det sådan det meste af et døgn med violiner rundt om sig, så gik jeg hjem til min telt nede ved elven igennem skoven, og så var det ligesom, at de der violiner blev ved med at spille inde i hovedet på en. Og der tror jeg, der kom den første sådan rigtig trollede melodi, hvor jeg bare sådan så de der billeder af nogle trolde og elver og sådan noget. Og jeg tænkte, det var sjovt, hvor kom den her melodi fra? Det var bare ligesom essensen af hele det der sammensurium af den der musik ude i skoven der. I musikken, jeg synes, i meget af det svenske musik, kan man høre rigtig mange af de der figurer fra den nordiske mytologi. Og efterhånden som det tegnede sig sådan, at der kunne blive til et helt repertoire med det, sådan, så var der ikke nogen vej udenom. Så og det der troldeorkester, det voksede og voksede. Og det har vi turneret rundt med. Og det er blevet mere og mere en fest fra gang til gang, fordi at folk sådan virkelig lever sig ind i det univers, og man kan bare mærke, at der er rigtig mange mennesker, der savner eventyret i hverdagen. Ikke? Det hele er blevet så kontrolleret og så byagtigt. Og sådan. Så når vi spiller der, så går folk sådan helt ind i en anden verden og danser og har den vildeste fest. Så det er faktisk bare blevet noget, som vi kan lide rigtig meget. Ikke bare at spille musik for nogen, men at holde en kæmpe stor troldefest sammen, alle sammen. Og når alle bare danser og er helt inde i den verden, så er man bare et. Så er man ikke i tvivl om, man har det dejligt sammen. Og det er det, som bare er det fantastiske ved det her band. Det 3. album, der har vi simpelthen været inde og finde alt det, der er endnu mere troldet og endnu mere poetisk. Vi har simpelthen fundet melodier, der er makset inden for den stemning, de lige repræsenterer. Så jeg faktisk våger at påstå, det er nok den vildeste CD, vi er kommet op med til dato, fordi at der er blevet kredset for hver melodi, så det blev sådan helt ind til benet eventyrligt. Så kommer der en lille booklet med en historie til hver melodi, og som om det ikke skulle være nok, så har vi fået en tegner med.
Esbjerg Fantasy Festival sidste efterår, og der mødte jeg en tegner, som sådan spot on lige havde den der eventyrlige streg, og var god til at tegne store, venlige trolde, fordi i det her orkester, der vi sådan arbejder lidt på troldenes image. Og Kent, som vi mødte i Esbjerg, han har den her evne til at indfange trolde, som udstråler ekstremt meget venlighed og naturlighed. Sådan, hans streg passer lige til musikken og til historierne. Den næste CD her kommer faktisk til at blive sådan et helstøbt, altså hvor der er synergi imellem historie og billeder og musik. Så det hele hænger sammen. Man kan høre musikken for sig selv, eller man kan sidde og læse med sine børn eller børnebørn. Kan man læse historien, så kan man høre musikken og genopleve historien i musikken, så det hele det sådan spiller sammen. Det er vi meget spændte på, hvordan den bliver taget imod derude. Altså troldebandet er virkelig blevet sammenspillet efter de her 9 år nu, kan man mærke. Og alle har fundet deres egen sådan indre trold frem i orkestret. Det var der vist ikke nogen, der havde troet, der skulle komme det ud af sådan et fjollet koncept. Men det er en fest, og det er et univers, som det viser sig, at folk rigtig gerne vil inviteres med ind. Så jeg tror, at trolden er kommet for at blive. Ba-dee-da-doo, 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 ba-dee-da-